Hej og velkommen til det gale køkken og hvad er det? Det er totalt gokke og gal. Ja, det er gale gokke i aften. Og ved du hvad? Det vi selv skal bruge, det er så nemt. Det er sådan en slasker her. Så noget saltet, så noget lækkert saltet noget. Det kan vi godt lide. Væk med dig. Ved du hvad? Og ved du hvad I også skal bruge? I kan vælge mellem to ting. Der er sådan en gang toastost her, fordi jeg elsker toast. Og så er der også en omgang her hos H.C. Andersen. Nam. Men hovedingrediensen er lige her. Det er sådan nogle halve ferskner her, der er rigtig søde, som man lige kan drikke af, hvis man har lyst til det. Nå. Men ved du hvad, lige en hurtig ting, Mikkel. Det er simpelthen, at det her, det er jo krydderi, verdens krydderi, det her bacon her. Så det vil sige, det er sundt. Mega sundt, og det er skidesundt at spise noget ost. Så, ved du hvad, det er den sunde måde at blive rigtig, rigtig, rigtig sund på. Så, ved du hvad, lad os komme i gang. Skal jeg eddermame vise jer, hvordan man laver sådan en lille ting. Så skal de her simpelthen se bare lige åbnes. Og det kan jeg ikke gøre, fordi jeg er ingen kvinde. Jeg har ikke nogen negle, jo. Så, vi laver lige en hurtig en. Vi tager en sats. Du kan da også bare prøve den der, hvis du ikke det. Nå! Jamen det kan jeg ikke, fordi jeg har ikke nogen neglemækker. Nå. Det er det der problem. Så! Prøv lige at se der. Ej, jeg tror godt nok, de var lidt større. Det bliver et lille hul. Vi kan også godt lide små huller, jo. Så det er også meget. Den vil jeg gage. Perfekt, det der. Det hælder vi lige op i et lille glas her. Jeg har vist ikke en 2 liters mere. Så det bliver da værre svineri. Men kom I bare med herover. Så hælder vi bare herfra. Det er så. Sådan en ægblom. Det er lækkert. Det smager rigtig godt. Det er super lækkert. Så, nu skal vi bare forstørre de der huller der. Så skal vi simpelthen i gang med at udhulle det her hul her, sådan så det kan blive større. Går jeg ud fra i hvert fald. Så jeg prøver at gøre et eller andet, sådan så der er plads til bacon og ost og sådan noget. Mikkel, ved du hvad jeg tror? Jeg tror, vi bliver nødt til at droppe det der. Hvorfor? Nej, det ser faktisk meget godt ud. Jamen det er det. Ja, det er godt. Bare fortsæt. Skal der se, de er så bløde dem der jo. Hold kæft med, ja de er meget bløde. Ved du hvad, jeg tror det er godt nok. Jeg tror det er fint nok nu, hvad så? Lad os prøve at se. Ved du hvad, vi lader den her ligge her. Og så skal vi bare lige udhule et par stykker mere, Mikkel. Vi skal jo gerne lige have to, så vi prøver de to slags ost. Så skal vi simpelthen bare have lavet den dyre her engang. Mikkel, tag saksen, og så klipper du bare. Okay. Yes, vi laver den dyre her. Sådan. Perfekt. Ordentlige stumper her. Sådan, så skal det hele bare lige klippes, det meste af det her. Det skal simpelthen bare klippes i stykker. Gider ikke alt det der fumleri med en skarp kniv, og så kommer man til at skære sig, og så bliver det i hvert fald bacon. Det bliver engang bacon blod der kommer på. Så fyrer vi den simpelthen bare lige op på 6, og så smider vi noget smør. Cirka 50 gram af det, hvis I nu går op i gram. Jeg går bare ud fra at prøve det. Så op med det der. Sådan der. Vi vil nemlig gerne have, at det der inde i, det der skal også ind i, kommer det hele ikke til at komme ind i, fordi de er ikke så store huller jo. Ligesom, det her det bliver stegt, det smider vi ind i. Så har vi taget 2 skiver ost, det kan man ikke sige, fordi det er så lyst. Men sådan en lille flap her af H.C. Andersen. Og så der toastost. Og det er lige meget, hvad I bruger, Bakkedal, eller hvad I bruger. Det er simpelthen vores huller. Er det helt blevet fint? Hvis du kan gøre det bedre, så husk lige at skrive det på vores Instagram engang. Så kommer der simpelthen en lille smule der. Og husk Mikkel, det skal ikke være i begge to. Så det der, det er rigtigt. Det er det, vi skal bruge. Og den er simpelthen i gang med at stege. Der er ikke nogen bedre lyd end det her. Så skal vi bare lige have, hvor har vi, det var den rigtige ost. Så skal vi så se bare lige have den her. Så skal den bare pakkes op. Yes. Det er bare ikke til at få fat i det, hvis man ikke kender den. Mikkel prøver på at finde flappen. Så blev det smidt ud fra varmen en gang. Vi fødte den helt op på 9. Og så gik det lidt galmatias.
Men lad os lige få fyret nogle af de der baconstykker op. Så. Det er jo fint der. Det er lige sådan en lille hat, den har fået på. Du må hellere bare smide den herover, Mikkel. Bum. Tag den derover, så gør det. Så. Du kører bare. Yes. Lidt mere på den anden, tror jeg. Kan den tåle lidt mere? Ej, den kan godt tåle lidt mere, ja. Det kan godt tåle lidt mere. Det må også, ja, spilder vi, så spilder vi. Det må tages op bagefter. Sådan, ja. Perfekt. Så skal vi så se, bare lukke låget. Resten af det der, det bliver bare noget nam-nam, vi kan få lov til at spise bagefter. Så, nu skal I se, hvad ideen er. Det er, at vi tager den her. Så lægger vi den ovenpå her. Så tager vi den her. Kæft, hvor ser det godt ud, mand. Det er, der er bare ikke noget som helst tørret her. Mikkel, yes. Hvis du holder den her. Nu peger mikrofonen mod dig. Ja, det er jeg med på. Men jeg snakker bare. Men hvad er det? Det er fordi, at nu skal vi have gang i, hvad er det, til at lukke den rundt med nogle hele stykker bacon, som vi jo så, der starter vi det jo så bare i det her, vi allerede har. Det går i hvert fald ud fra, det var det, der var planen, ikke, Sune? Sådan. Og så har vi snakket lidt om, måske at putte det i ovnen. Så har vi lavet lige en SOS en gang her. Vi har kommet sådan en fin en her på, så vi ved, at den her, ikke også da? Det er den med billigost. Nu rører den ikke det der op. Nej. Der. Så ses vi, når I skal ned i min mave. Så, venner, så skal vi ædre med mig. Af med det bacon. Gå væk. Så skal vi have dem herude. Og fordi, prøv at se noget slask bacon her. Sådan noget ordentligt slaskeværk, men vi har fået stort set alt. Vi har eddermed fået meget fedt ud af den. Og husk den her. Jeg er lidt bange for, at den har. Det er den billige version. Ja. Han har fat i der. Der, det er den med kæppen i. Sådan der. Og fordi vi ikke gider have slaskebacon, så vælger vi jo selvfølgelig, og så skal vi i gang i det her igen. Vi simpelthen det går i panden her. Der. Panden er stadig varm. Noget vapper der. Super. Og for satan, det skulle man aldrig gøre det der. Det er selvfølgelig fucking varmt, Sune. Prøv lige at se. Prøv lige at se, venner. Og se, hvor smukt det er. Hvad siger du til det, Mikkelsen? Ej, jeg synes, det ser rigtig godt ud, faktisk. Det er sgu en lækker snack, det der, tror jeg. Det er det. Ja. Så næste gang, så er det simpelthen... så kan I sige til vennerne. Ha! Jeg tager lige kuglen med. Kødkuglen. Så nåede vi simpelthen hernede. Og det blev... I har jo set, hvordan det kommer til at se ud. Yes. Ellers så får I lov til at se det lige her. Ja. Sådan der. Mikkel, vil du så ikke lige skære den over? Skal jeg skære den over? Ja, så starter vi det er en billig ost. Ja, vi det er det nemt det. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad vi skulle have haft, men vi prøver at gøre et eller andet. Prøv lige at se. Prøv lige at se. Dejligt ost. Sådan er perfekt. Jamen Mikkel, tager du lidt haps så først? Vi prøver. Jeg gør lige sådan her. Det gør du. Skal vi prøve? Se, hvad det smager af. Se. Ja, det er eddermed med varmt. Mm-hmm. Hvad siger du til det? Bacon. Der er rigtig meget bacon. Men jeg synes også sagtens, man kan smage osten. Jeg synes, det er en god smag. Jamen, så det kan man godt. Det kan man sagtens. Jeg kan ikke smage fersken så meget, altså den er der, men... Vi prøver. Vil du køre den her? Så prøver jeg også lige. Ved du hvad? Vi skal lige have herover. Sådan der. Yes. Der tager lige den her. Der. God idé. Ost og bacon. Nå, Sune. Hvad synes du så om den? Det er faktisk ikke helt tosset. Nej. Nej vel? Du er faktisk ikke helt tosset. Men hvad har du også? Hvordan har du det med ferskenen så? Kan du smage den? Ja, det kan jeg bare smage. Og den kan du sagtens smage? Okay. Helt sikkert. Man kan også godt smage osten. Det her det er så toastosten. Lad os prøve at skære den her over. Filmer du herne, Mikkel? Filmer du her? Skal vi se her? Okay, den var lettere. Det var lettere at lege med. Den er lige der.
Det bliver meget mindre ost, men lad os prøve at se. Den her, fersken, bacon og en lille smule ost. Det er eddermame bare svært at udhule sådan en fersken, der allerede er helt. Men lad os prøve. Ja, vi er spændt på det. Mm. Man kan godt komme mere ost i. Okay. Og kæft, det er godt. Ja. Det er faktisk rigtig godt. Der skulle bare være mere ost i. Det skulle der. Ja. Mikkel, ved du hvad? Det er fint. Du får den her. Og du vi får den der bakker der. Her. Sådan der, så prøver vi lige den her også. Og det er så med H.C. Andersen-osten. Yes, det er det nemlig. Ordentligt lap. Mmm. Hold da op. Ja, det smager virkelig godt, det gør det altså. Jeg synes fint, man kan smage det hele. Osten og bacon, ja. Ved du hvad? Det var alt for os for den her gang. Synes I selv skal prøve det? Og hvis I har prøvet det, så skriv lige hernede, hvordan du vidste det smagte. Men indtil næste gang, hvis du vil have respekt, skal du give respekt. Og indtil næste gang, så må I have en fantastisk god dag. Nu skal vi i gang med noget chipsy-lipsy-lips. Hej hej. Hej hej. Perfekt.